Nej, nej. Du er ikke sådan helt vild med det. Du skal holde være med advaring. Ja. Nej, du vil ikke sige noget til et kamera. Du skal ikke sige noget. Og bliver du helt snært? Ja. Hej. Hej. Åh, Nå, men om ikke andet, så er der fine billeder af dig. Ja. Nå. Ja. Nå. Ev også. Hvad så? Hvad skal pige?